Aarhus er jo en meget mangfoldig shoppingby, en meget kontrastfyldt shoppingby, hvor man kan sige, der venter overraskelser omkring hvert hjørne. Og det er lige fra vores fantastiske latinekvarter i den ene ende af byen, og Danmarks største citycenter Bruuns Galleri, som vi har liggende i den anden ende af byen. Så har vi vores næsten 1 km lange strøgstrækning. Vi har 2 store magasiner i byen, og så har vi ikke mindst en lang række spændende gadeområder med hver deres særpræg.